Her ses en beholder med et partikeltryk på 1,84 atm. Og vi har en temperatur i beholderen på 380 Kelvin. Varmer vi vores beholder op, vil trykket i beholderen stige sammen med vores vores temperatur. Det vil sige, at temperatur og tryk er proportionale. Så vi fjerner varmen lidt og gør beholderen mindre, vil tryk og temperatur stige. Og trykket vil stige, fordi det er omvendt proportionalt med volumen i beholderen. Nu holder jeg så volumen og temperatur konstant i beholderen, men pumper flere partikler ind. Det burde jo så, eller det gør jo også, det gør, at trykket stiger. Det vil stige, indtil vores beholder ikke kan rumme mere i volumen. Og her kan vi se, at temperaturen faldt med 2 Kelvin,